Vi er Jens Hove i studiet i øjeblikket der i NKD Radio, og vi skal høre lidt om foreninger i Danmark, og hvordan de arbejder sammen, og hvordan det lykkes dem, og åbenbart at blive skilt igen, kan jeg forstå. Velkommen til, Jens Hove. Du ved lidt om det her område. Lad os høre. Ja, tak skal du have. Jeg vil sige, at de her foreninger, vi har i Danmark, de er jo vokset med stor hast, med meget, meget stor hast. Vi har jo fået lige fra strikkeklubber til droneklubber og detektorklubber, metaldetektorklubber, økologiske foreninger og alverdens sygklubber og derudaf snart. Og det er jo så at komme dertil, hvor at mange af dem har jo fået øjnene op og holder mærke til, at faktisk lige hen om hjørnet ligger der en forening af samme interesseområde, i samme interesseområde som den foregående forening, som de selv har. Så der må jo så begyndt at snakke lidt sammen og høre, om man ikke kan eventuelt lave et samarbejde. Og det har de jo så også gjort og formodet, og de har så også valgt ligesom en paraplyorganisation, fordi man er måske blevet to eller tre eller fire foreninger, der ligesom har samlet sig, fordi de har samme interesseområde. For eksempel, hvis der er sådan en fiskeklub, for eksempel, eller noget man er med 3-4 medlemmer i hver, så er det jo meget logisk, at man ligesom går sammen, så man kan blive en 20-30 stykker i stedet for, så man ligesom kan lave noget større og har nogle flere penge i foreningerne. Men det er jo også det, der gør nogle gange, at når alle de her foreninger går sammen, så er der nogle gange nogle af dem, der har nogle forskellige meninger omkring, hvordan det nu skal køre, og det er ikke altid, at bestyrelserne og så videre, de kan enes, når de nu skal ligge og næsten at slås med deres egen samarbejdspartner. Ja, det er netop det, du sagde noget om. Samarbejdspartnere. Hvad gør de nu, og, når de så er gået sammen, og så der sker noget? Hvad gør man så? Jamen, det er jo sådan normalt, at når foreningerne går sammen, og de bagefter finder ud af, at det her, det går ikke, fordi vi har for meget splid omkring medlemmerne og de andre bestyrelsesmedlemmer og foreningerne imellem, så er det nogle gange, at det splitter, og så går foreningsmedlemmer og de her foreninger som regel igen til sig selv og bliver alene. Men der er dog nogen, der mister nogle af deres medlemmer, og der kan også være nogen, der faktisk mister nogle af deres bestyrelsesmedlemmer, og der ikke er nogen, der ønsker at overtage den her post. Og hvis de ikke formår det, så er det jo det, så er det jo foreningen, det lukker. Og når man lukker en forening, så er der kun én vej, og det er jo, at man ligesom får afgjort med sine medlemmer, og de kan rykke over i en anden forening, og de her penge, man har i den her foreningskasse, de ender jo med at blive splittet ud over alle de andre foreninger, fordi sådan er det jo i foreningsloven, at penge, der ligger i en ophørt forening, det bliver fordelt ud til andre gøremål og andre foreninger, og bliver givet ud i rater til de her andre foreninger, du måtte søge om de her tilskud fra kommuner og EU og så videre. Ja, men tak skal du have, Jens Hove. Det var rart at møde dig i studiet her. Men vi skulle lige høre en lille sidste ting omkring foreningsvig. Hvor er vi henne omkring foreningsmedlemmer, der tager foreningsmedlemmer fra hinanden? Ja, men det hører man jo tit om, fordi man bliver så gode venner internt, og så er det jo sådan nogle gange, netop hvis den ene forening medlemmer ikke bryder så meget om bestyrelsen eller noget, eller der er nogle små glidninger nogle steder, så kan man jo som helst høste medlemmerne, som vi kalder det. Så høster de andre foreninger som regel deres medlemmer. Og det er jo lidt en dårlig stil, at man bare går ind ligesom og tilbyder den anden medlem noget bedre for det område, hvis den anden yderligere gode forening sammenkæde kan tilbyde det, som stadigvæk er det samme, fordi det er jo som sagt det samme interesseområde. Men selvfølgelig, når det er, at man har problemer, og det ender helt op på højeste sted, altså i bestyrelserne, og de ligger og kæmper med og om noget, for eksempel. Vi har jo for eksempel et eksempel, for eksempel med bådbyggeren, der har været i 20 år i den her bådbyggerforening, og så kommer der en ny bestyrelse, og den her bestyrelse vælger at gå sammen med en anden bådbyggerforening, som åbenbart bygger bådene på en anden måde, og ikke holder sine træf og konkurrencer, som der plejer at blive holdt, som man ligesom plejer at gøre i den her forening. Men på grund af, at man har valgt at gå sammen med en anden forening, har man droppet nogle af de her ting og lavet nogle andre ting i stedet for. Og det er jo der, hvor de gamle, der har været i foreningen, bliver lettere
slået af det her, og så siger de, jamen, så ønsker jeg ikke at være i den her forening mere, så går jeg bare single, og så bliver jeg bare mig selv. For det er nemmere at være sig selv, når der ikke er alle de her regler og alle de her ting, man skal forholde sig til, som man skal gøre igennem foreningen. Jamen, vi siger tak til Jens Ove, og vi skal høre noget musik.